Tak fordi du vil leje en bolig hos Heimstaden. Før du kan overtage nøglerne til dit nye hjem, skal du underskrive en lejekontrakt. Kontrakten er en aftale mellem dig og Heimstaden som udlejer, der beskriver lejemålet og begge parters forpligtelser og rettigheder i lejeforholdet. Det er vigtigt, at du læser din kontrakt grundigt igennem. Her vil vi fortælle dig lidt om de vigtigste punkter. Lejekontrakten indeholder informationer om, hvornår lejeforholdet starter, hvor meget du skal betale i husleje og depositum, størrelsen på lejemålet, hvad der følger med af inventar og de faciliteter, du har adgang til på ejendommen. Derudover står der beskrevet, hvilken stand du overtager boligen i, og hvilken stand du skal aflevere boligen tilbage i, den dag du flytter. Du bør især være opmærksom på paragraf 11, som rummer de særlige vilkår, rettigheder og pligter, der gælder for din lejekontrakt. Det kan f.eks. være din vedligeholdelsespligt i lejemålet, regler for husdyr, adgang til parkering, årlig huslejeregulering eller særlige forhold, du skal være opmærksom på ved opsigelse og fraflytning. Når du har underskrevet kontrakten og indbetalt det aftalte indskud og depositum, sender vi en underskrevet kopi retur til dig. Du modtager også en bekræftelse via e-mail, når vi har modtaget indskud og depositum. Du er nu et skridt tættere på at flytte ind i dit nye hjem, og du er selvfølgelig altid velkommen til at kontakte os, hvis du har spørgsmål. Velkommen til Heimstaden.